Og velkommen til Bastrups strikkekorner, mit lille hjørne af internettet, hvor jeg taler om garn og strik og hvad der ellers lige rører sig. Mit navn er Marie, og jeg bor her i min lille lejlighed på Amager, København, hvor jeg arbejder som lærer på en udskolingsskole. Hvis du er en ny seer, velkommen til. Jeg er glad for, at du har fundet her ind. Hvis du er en tilbagevendende seer, også stor velkommen til. Jeg er som altid glad for, at I bliver ved med at vende ind her hos mig på min lille kanal, som jo heldigvis, eller gudskelov, bliver ved med at vokse en lille smule hele tiden. Det er jeg virkelig glad for. Jeg kan allerede se, at jeg beklager lidt lyset. Det er i dag lørdag den 13. hedder det det, november, og det er lidt sådan en dag, hvor solen overhovedet ikke har været stået op, så selvom klokken den kun er lige omkring halv tre, så er der altså mørkt, så jeg har fundet mit ring light frem, og det går lidt i brillerne, og der er sådan lidt en skør belysning, selvom jeg har haft tændt alle lamper her i min stue og i de tilstødende lokaler, så der kan komme noget lys herind. Det bliver aldrig helt godt her i vinter halvåret. Det ved jeg, de andre podcast kollegaer, de kan tale med om. Ja, det er sådan det er. Lyset er bedst om sommeren. Det må man lidt lære at leve med. Jeg kigger ned på min dosmerseddel, og i dag er det sådan et helt almindeligt afsnit. Jeg tænkte, jeg lige vil skynde mig og skyde kassen her i weekenden, fordi vi jo begynder at nærme os december og julen. Og til advent, der laver jeg min adventskalender, jul i Bastrup strikkekorner. Så der kommer der jo så fire afsnit, og for ligesom, så vil jeg gerne lige have nogle ting af banen inden juleafsnittene. Og jeg kan jo starte med at sige, at hvis du deler et billede af, hvad du laver, mens du ser med her i min lille podcast, så deler jeg det meget gerne også på Instagram. Hvis du husker at tagge mig, jeg hedder By Bastrup på Instagram. Og så vil jeg starte med, hvad jeg har på. Til at starte med, så har jeg sådan lidt hold i nakken, ondt i skulderen. Så i dag har jeg taget mit scarf number one på. Det viste jeg sidste gang, at jeg er blevet færdig med. Og det strikker jeg i moskusuld. Og ud over at være dejligt varmt og ekstremt blødt, det her moskusuld, så har det efter sigende også den evne, at det er god mod smerter. Så nu har jeg altså prøvet ligesom sådan at lade det varme sådan lidt min nakke og skulder her i dag. Og så håber jeg, at... Altså, det er jo ikke et middel. Altså, jeg kan stadigvæk godt mærke det, men så regner jeg med, at smerten den er sådan lidt mere til at holde ud. Indenunder, der har jeg en t-shirt, jeg købte på Fanø. My favorite pair of balls. Den er fra Shines. Og den synes jeg, der både er sjov og hyggelig, på en måde også lidt julet, selvom det nu er garnnøgler og ikke julekugler, men rigtig fin t-shirt, som jeg er rigtig glad for. Og ud over den, der har jeg min Marie cardigan, som jeg strikkede sidste år, tror jeg. Den har lige fået en ny knap. Oprindeligt så var der de her sådan nogle glimmer tingeltangel knapper i. Dem havde jeg købt ved Yarn Junkies. Det er også Yarn Junkies, der har skrevet opskriften sammen med garnet. Og der var røget en knap af, og så gik jeg jo ikke særlig meget med dem, fordi jeg synes, de var sådan lidt tacky, de her knapper. Det er lidt noget plastik briller. Og så er det jo sådan nogle, hvor man syr dem på bagpå, så de hang, knapperne var sådan lidt tunge og hang altid med hovedet nedad. Så ja, jeg har købt nogle knapper ved Yarn Forward, Connie ved Yarn Forward.
hvor jeg jo får rabat. Jeg har en samarbejde med hende. Sådan nogle, ja, det er plastikknapper, men det ligner lidt sådan nogle hornknapper, jeg syd i, så jeg tænkte, så havde det sådan lidt mere neutralt look. Jeg har strikket cardiganen i Drops Air og Drops Kitsel, begge i farven salviegrøn. Så den er totalt dejlig varm og blød, og ja, den er virkelig en drøm at have på. Og det er sådan en helt almindelig Ravland cardigan, som der ikke er nogen dækkedar med og strikket på en relativ tyk pin 6, mener jeg. Opskriften er skrevet ekstremt begyndervenlig, så hvis man er nybegynder, kan jeg anbefale at strikke den. Jeg kan også anbefale at købe dropsgarnet. Dropsgarn er jo billigere end så mange andre. Drops Air er jo blågarn og er noget billigere end både Sandnes Kos og Kammerose Snifnuk og de der lignende blågarner. Og Drops Kitsilk er også en lille smule billigere end de andre, fleste andre kitsilk, der er på markedet. Ja, jeg synes, det er begge er fine kvaliteter. Det er ikke alt dropsgarn, jeg er sådan specielt stor fan af, men de her to, og især sammen, synes jeg, der fungerer rigtig fint for mig. Så det er sådan en dejlig budgetvenlig cardigan, og et godt projekt, hvis man er nybegynder. Man strikker frem og tilbage, så man skal også kunne være sådan rimelig glad for rangpinden, når det er på sådan lidt større pin 6, som jeg nævnte. Så gør det ikke mig noget at strikke rang frem og tilbage, altså ret den ene vej og rang den anden vej. Men ellers så tænker jeg også, at man vil kunne klippe den op, især når der er kitsilk, tænker jeg, at det så kan binde stoffet lidt mere. Jeg vil ikke ture at klippe op i ren Drops Air. Ja. Men det var ligesom det, jeg havde på, og det var jo faktisk tre sådan garn-relaterede ting, strikke-relaterede ting, jeg havde på i dag, så det var jo ikke så let. Nej. Så vil jeg vise, hvad jeg er blevet færdig med. Og jeg har jo vist, at jeg strikker den her sweater til min mors veninde Mette. I august sidste år strikkede jeg en bluse til min mor i entrådet kitsilk, som med en rund hals og med I-cord i både hals og forneden og på ærmerne. Og den er der rigtig mange af hendes veninder, som er misundelige på. Og Mette, som jeg jo også har kendt det meste af mit liv, hun spurgte, om jeg ikke ville strikke til hende. Og der synes jeg jo ikke, at jeg kunne sige nej. Mette er noget mere hulsart end min mor er, eller end jeg er. Altså, ting må helst ikke krasse. Så hun har selv været ude at vælge garn, og hun har valgt det her Drops Brushed Alpaca Silk, som jo er så dejlig fluffy garn, som har den samme fluffiness som en silkmohair. Det er bare alpaca og silke, og så er det en smule tykkere. Jeg mener, det løber 150 meter per 25 gram. Så det er altså en smule tykkere end den sådan sædvanlige silkemohair, man bruger. Og også egentlig, hvis man køber den der brushed alpaca silk fra Chaos Yarn eller fra mange af de andre firmaer, som har begyndt at lave en brushed alpaca i stedet for en silkemohair. De fleste af dem, de løber ligesom en almindelig silkemohair. Men den her, den er altså en lille smule tykkere. Og det gør også, at den er en lille smule mere tæt, end den jeg strikkede til min mor. Men jeg tror nu, hun bliver meget glad for den alligevel. Det er en opskrift, jeg selv har lavet, om man kan sige. Hvor jeg bare, hvis man ikke selv er så erfaren, så er det jo ikke bare. Men jeg har stået op nogle masker i halsen, og så har jeg lavet nogle ravlandudtagninger til jeg synes det passede, og så har jeg strikket kroppen, lukket af med en I-cord. Så lavede jeg et ærme,
Og så tog jeg lidt ind, inden jeg lavede en eyecord. Og så lavede jeg faktisk halsen også, før jeg lavede det sidste ærme. Tog ind, inden jeg lavede en eyecord. Så relativt simpel glatstrikket bluse, som næsten ikke vejer noget. Jeg tror, jeg har brugt lidt over 125 gram af det her brushed alpaca. Og jeg har strikket det på en pin 4, selvom at man faktisk de foreslår på banderolen, at man kan strikke det på en pin 5. Men jeg synes, for at den skulle have det her let, altså jeg synes stadigvæk, den har sådan en rimelig let udseende. Jeg kan se, at man kan se mine fingre igennem. Synes jeg, det fungerer rigtig fint. Og den er jo heller ikke helt gennemsigtig. Min mors, den er noget mere gennemsigtig. Så den er jeg rigtig godt tilfreds med, og det håber jeg også, at hun bliver, når hun får den. Min mor kommer i næste weekend, hvor min niece har fødselsdag, og så tænker hun kan få den med hjem. Ja. Og det er faktisk det eneste, jeg er blevet færdig med, siden sidst, hvor at jeg filmede op fra sommerhuset. Og til alle dem, der har skrevet til min hue, nu har jeg selvfølgelig ikke fundet den, men jeg gjorde den lige lidt våd fugtig, og så smed jeg den i tørretumleren, og så fik den faktisk relativt lang tid i tørretumleren, og så passede den. Jeg kan så mærke, at jo mere jeg bruger den, jo mere begynder den at give sig. Så det kan være, at det skal være sådan en, sådan lidt en halvår. En ting, jeg gør en gang imellem, at lige smider den i tørretumleren, så den lige kan krympe lidt ind igen. Så jeg har ikke trædlet den op. Jeg har stadigvæk garn til, at jeg vil kunne måske strikke en til med et lidt bedre fit. Jeg bruger den stadigvæk meget, jeg er glad for den, og den er rigtig fin. Jeg der ikke ved, hvad det er for en hue, jeg taler om, så synes jeg, at I skal gå tilbage til mit sidste afsnit. Og så forstår jeg, hvorfor jeg havde behov for at putte min hue i tørretumleren. Ja. Det var altså alt det, jeg var blevet færdig med at strikke på. Og det var kun, ja, en enkelt bluse. Men hvad strikker jeg så på nu? Jo, da jeg kom hjem fra sommerhus, så slog det mig lige pludselig. Jeg har lavet et dogme med mig selv, at sidste år, da jeg lavede adventskalender, kom jeg i tanke om, at jeg ikke havde en hjemmestrikket julesweater. Og hvornår skulle man strikke den? Så jeg har aftalt med mig selv, at den skulle man strikke. Jeg vil slå op 1. november. Og da jeg kom hjem fra sommerhuset i efterårsferien, blev jeg så enig med mig selv om, at hvis jeg skulle slå op til min julesweater 1. november, så havde jeg noget andet julet, som jeg godt lige ville have gjort færdig inden. Det er ikke lykkedes mig at blive helt færdig, men sidste år, der strikkede jeg de her strømper. Det var den første strømpe, og de er lidt svære at vise på en sokkeblokker, fordi under hælen, der er der den her lille nisse. Det er en strømpe, der hedder Zwergenaufstand, som både kan betyde, at du står på en nisse, eller nisseopstandelsen, af en tysk designer, der hedder, eller der kalder sig Ducati. Så jeg stod op til et nyt par, og jeg er nu lige blevet færdig med nissen her under halen, og skal nu til at strikke mønstret på foden færdig, før jeg laver tåen. Så den begynder at gå relativt hurtigt. Den her strømpe er i hvert fald gået noget hurtigere at strikke end den første, af hvad jeg lige mindes. Jeg strikker den i noget strømpegarn fra Yarn Forward. Ikke Yarn Forward, fra et yarn. Det er lige med at huske, når de alle sammen hedder noget med yarn. Grundfarven, det er den, der hedder mørk kongeblå fra et yarn i deres et for socks. Og mønsterfarven er den, der hedder dronningens buket. Så det er jo sådan en dejlig royal farvekombination. Og det synes jeg, det bliver rigtig fint. Se, farverne er jo måske ikke de klassiske julefarver. Men jeg synes faktisk, det går rigtig fint,
både med det her sådan sniff-look mønster, og det passer meget fint til næsen. Og så synes jeg, så kan man måske også bruge den lidt længere tid end kun i december. Men med den hastighed, jeg strikker dem nu, så er de i hvert fald rimelig hurtigt færdige. Hvis man kan sammenligne, at jeg mangler det her stykke og sådan to. Ja, så det går rigtig fint, og det er altså bare en super fed opskrift. Jeg kan virkelig anbefale at gå ind på hendes Ravelry og se alle hendes strømpeopskrifter, for hun laver rigtig mange med sådan lidt nogle sjove budskaber eller sjove navne. Den her faldt jeg over, fordi der var den her nisse under foden. Det synes jeg, der var mega cute. Men der er også nogen med bier, der er nogen med sådan noget tro, håb og kærlighed. Og hvor de sådan ligesom det, de har til fælles, det er, at de har et ret flot mønsterstrik, og så kommer der en eller anden gimmick, enten her på skaftet, eller under foden, eller et eller andet. Det er en lang opskrift, men jeg synes, man bliver taget relativt meget i hånden, men jeg tænker også, at man skal være en smule øvet, i hvert fald skal kunne noget flere farvestrik, før man begiver sig ud i den. Men de er rigtig sjove, rigtig fine at strikke på. Så der er jeg jo godt på vej med dem. En anden ting, jeg strikker på lige nu, det er min julesweater. Og jeg havde besluttet mig for, at jeg gerne ville strikke Christian af Hanne Remmen. Og så købte jeg opskriften, og den er nede fra og op. Ja. Så jeg gad ikke rigtig det her nede fra og op. Det tænker jeg, hvad skal det nu til for? Så nu skål jeg lige. Jeg har jo lavet mig en gin & tonic i dag. Det er jo lørdag, så skål derude. Jeg håber også, at I i øvrigt har et eller andet, I kan sidde og hygge jer med, mens I ser med. Skål. Ja. Nej. Jeg vil gerne have det sjove lavet først, så det bare var en glat striks sweater. Så jeg vendte faktisk opskriften om. Og da jeg sad og markede med det, så tænkte jeg, det kan også være, at jeg skulle kigge på den der Nordstrand, hun har lavet, som ligger gratis inde på Filcolanas hjemmeside. Det kunne være, at jeg bare skulle strikke den i stedet for. Og så da jeg så kom til at nærstudere den, så kan jeg sige hot tip. Der er samme strikkefasthed, der er samme maskeantal. De er faktisk relativt ens, bortset fra, at Nordstrand strikkes op fra og ned, og Christian strikkes ned fra og op. Så derfor tænkte jeg, hvad nu hvis jeg strikker Nordstrand, men med Christians mønster? Så jeg har haft gang i noget ternet papir og prøver at tegne mønstret, som der kom udtagninger i stedet for indtagninger. Og så skulle jeg også lige tage højde for, at når du strikker ned fra op, så begynder mønstret bag på venstre skulder, men når du strikker op fra ned, så begynder mønstret midt på ryggen. Så jeg måtte også lige sikre, hvor mange af de her Christian-plade, der skulle være på forstykke og bagstykke og på ærmerne, for at få det til at passe. Så jeg har lavet en masse udregninger, vil jeg nok ikke kalde det, men en masse tegninger, udregninger. Og så er jeg begyndt at strikke. Jeg har lavet en lang hals. Det skal jo blive en rullegrav. Og så er jeg faktisk lige her til formiddag blevet færdig med mønsterdelen af min sweater. Jeg strikker i det her lammeuld fra Møllers Uld. Det er farvet på perikon og indigo. Og ja, nu lyset er lidt skørt i dag. Det har både de her toner med indigo, hvor den er sådan lidt en mørk, blålig grøn, og så har den de her lidt gule, mere gule grønne toner. Så den har egentlig et rigtig fint spil.
man kan godt fornemme det en lille smule, at det ikke er helt ensfarvet. Og det synes jeg egentlig, der er rigtig fint. Se, her har jeg det bagpå her, hvor jeg har den her, der har jeg nogle vendepinde, så det her det er egentlig foran, at der ligesom er noget spil. Og mønsterfarven, det er så også den her lamme uld fra Møllers uld, den er bare ufarvet grå. Og det synes jeg faktisk, der bliver et rigtig fint resultat. Christian og Nordstrand og de andre, der ligner, de bliver normalt strikket i let lobby. Jeg ser også, de bliver strikket i Peruvian Highland Wool og en skåret silko her. De bliver også strikket i blågarns, ligesom Drops Air eller Snifnuk eller Kos eller hvad de hedder. Jeg strikker den jo som sagt i det her lammeuld, og det er faktisk noget tyndere end de andre garnalativer. Altså, løbelængden svarer lidt mere til et blågarn. Og med et blågarn, der kan du få strikkefastheden til at passe på pin 5. I opskriften, der står der 4,5, mener jeg. Og jeg lavede nogle strik på, jeg fik faktisk også strik på, strikkefastheden til at passe på en pin 5. Men det giver også et mere, nu siger jeg, slasket. Sådan lidt et lettere stof. Det er ikke så tæt, som når du strikker i let lobby eller Peruvian eller sådan. Og det gør mig faktisk ikke noget. Jeg synes efterhånden, jeg har rigtig mange tykke sweatere, som er meget, altså som er, næsten er for varme. Og jeg tænker til jul, når alle er hjemme, altså så er der jo mindst 50 grader inde i stuen. Og hvis jeg skal have brug af min sweater, så behøver den jo heller ikke at være varm og tæt. Altså den må godt, altså jeg tænker, at den er fin også. Jeg har sagtens også kunne bruge den udenfor, nærmest uden jakke. Selvfølgelig nok ikke, når der er vådt og sådan, men jeg tænker sådan lidt til frost, tror jeg også, det er rigtig godt. Jeg har jo strikket modsat farver, end hun gør i opskriften. Der er også rigtig mange, der har set den, hvor den er lysegrå og så med mørke blade på. Og det var faktisk den, jeg blev lidt inspireret af. Nu havde jeg bare det her garn, det havde jeg egentlig købt, til jeg godt kunne tænke mig at strikke en overvintring i de her farver. Men så synes jeg bare lige pludselig, at den her julesweater i de her farver kunne være genial. Og så er min tanke, at jeg vil brodere røde bær på, ligesom man gør i den, hvor den er lysegrå, med mørkegrønne. Så på en eller anden måde brodere nogle røde bær på, så den får den her meget klassiske juleting. Ellers uden røde bær, så tænker jeg både, at den kan gå som en julesweater, men den kan også gå lidt mere som en all year round, eller sådan en vintersweater i de her farver. Særligt den grønne, synes jeg, der har sådan meget sådan efterårs jæger vibe, som jeg godt kan lide. Og jeg glæder mig mega meget til at få den her rullekrav på. Og så lige en jakke over, og så gå en tur ud i skoven. Det tror jeg, det bliver mega godt. Ja, så det er altså min Christian. Jeg skal jo lige strikke på omgangen, og så skal jeg dele fra til ærmer, og så er det jo ellers bare rundt og rundt og rundt og rundt og rundt. Jeg tror, når jeg kommer dertil, at så vil jeg alternere mellem de her fede. For nu skal vi se. Jeg er i gang med nummer 2 ud af 5, jeg havde. Og den her virker allerede lidt lysere, end den jeg startede med. Men jeg har altså ikke alterneret, mens jeg har strikket flere farvestrik. Jeg tænker, der ligger man alligevel ikke rigtig mærke til det. Men jeg tror, når der kommer de her lange flader med glat strik, at så må jeg alligevel skifte lidt mellem fedene, så der ikke kommer det her pooling. Nu hvor det ikke er sådan helt ensfarvet. Jeg ved ikke, om man kan kalde det her for semi-solid. Det vil man nok egentlig. Men så vil jeg i hvert fald lidt skifte det mellem, sådan jeg ikke får sådan nogle plamager af noget mørkt eller noget lyst, men at det bliver lidt mere jævnt fordelt. Og det er i hvert fald noget nemmere
Man kan måske allerede se her, at det ikke er samme, heller helt samme farve. Men det er i hvert fald noget nemmere, når det bare er glat strik, end når det er flere farvestrik. Så det er planen med den sweater. Ja. Jeg er så tilfreds med det her mønsterstrik. Der er jo lige nogle steder, hvor man lige skal hive og lige sørge for, at det bliver ordentligt. Men når den lige er blevet skyllet op, og den lige er blevet lagt flat, eller det er næsten lige før, man bare skal dampe det her, så ser det bare spot on ud. Det er jeg virkelig tilfreds med både mit lille hack der med at strikke den op fra ned, og så hvordan det kommer til at se ud, og farverne sammen. Virkelig tilfreds med. Ja. Og det var faktisk de to ting, som jeg er i gang med at strikke på. Men jeg har jo en hel masse ting sådan lidt på beding. Og jeg kan jo starte med at sige, at noget jeg ikke havde med i sommerhuset, det var faktisk en fødselsdagsgave. For jeg havde fødselsdag for 1,5 måned siden, og min ene søster, hun har været decideret genial. Hun har købt fødselsdagsgave til mig, uden at bede om en ønskeseddel. Og jeg synes, hun har ramt den ret godt. Til jul sidste år, der fik jeg det her kit på den her stjerneøje slipover fra Kit Couture af min søster og svoger en jæse. Det var en, jeg havde ønsket mig. Og hun synes, at det var en ret genial gave at give efterfølgende også, fordi hun tænkte, jamen, man får en gave, jeg bruger tid på at strikke, lave den færdig, eller hvad man kan sige, strikke den, og så bruger jeg den. Så hun synes, det her med at give et strikkekit var en rigtig god idé. Så hun havde været inde og søge på nettet på alle mulige forskellige strikkekits, og valgte en, som hun selv synes, der var pæn. Så hun har fundet den her af Sanne Fjelland, som hedder Oyster Sweater. Jeg har ikke strikket Sanne Fjelland før, men jeg har tit været inde og kigge på hendes ting, fordi hun jo kommer fra Skive, og garnet er fra Henriksens uldspinderi og alt sådan noget. Men hun har set den og tænkt, den der kunne hun godt selv tænke sig, så den vil hun give til mig. Fordi hvis hun selv kunne tænke sig den, så ville jeg sikkert også. Og den er i original farverne, en råhvid. Den hedder 217. I hendes uld. 50 gram løber 225 meter. Så udover at den er sådan lidt mere kras, så minder den lidt om Nobilis fra, altså løbelængsmæssigt Nobilis fra Ghana. Den her lammeuld er sådan lidt mere rustik. Og så striberne, de skal laves med den her sådan mørkeblå, marineblå, den hedder 55. Og så til sidst nede på ærmerne, der skal man lige skifte farve til sådan en beige, og den hedder 7. Ja, står der der. Og så er det lille mærke, det ved jeg ikke, om den har nogen betydning. Men den synes jeg bare er fin, og den glæder mig til at komme i gang med. Den skal strikkes. Ribben, det er på pin 2,5. Og ellers så tror jeg, det er på pin 3,5. Så det er jo min favoritpind, det er jo en pin 4. Og jeg synes 3,5 er lidt lille, men det skal nok gå vældig fint. Jeg tænker, at det bliver lækker at have den her sådan forår og sommer. Se, de her billeder de er garanteret taget nede på havnen i Skive. Og det kan jeg jo lige se, at man går så nede ved vandet med den her. Det bliver bare så godt. Mega god gave fra en ikke-strikker, men godt resonemang at tænke, at give noget, som man godt selv kunne tænke sig. Så den synes jeg, den ramte hun lige spot on. Ja. Og siden sidst, så var jeg også på kreative dage i Fredericia. Og det tror jeg lige, vi skal skåle på, for det var en mega god dag. Jeg var dernede lørdag sammen med Cecilie og Anne Mette.
to fra min online strikkegruppe. Tog toget tidligt til Fredericia og blev hentet af Anne Mette. Og så var vi ellers rundt og se alle de fine stande. Der er jo alt muligt andet end garn og strikkerelateret. Utrolig meget patchwork. Der var også sådan, sådan noget chokolade, hvis man er god til, kan finde ud af at lave sådan nogle fyldte chokolader. Trædrejning. Ja, alle mulige ting. Perler og så videre og så videre. Så alle mulige kreative sysler. Og det er jo et sted, hvor man sådan kan, ellers kan... Jeg kunne godt blive fristet af mange andre kreative hobbies, må man sige. Men der gik ikke så lang tid, så fandt vi Ghana. Og jeg er jo rigtig glad for Ghana. Og da jeg var på Fanø, der stod jeg og kiggede på et kit. Men der var så mange mennesker i den stand, og jeg var sådan, men det har jeg heller ikke brug for. Så jeg gik derfra, og så har jeg tænkt på det lige siden. Og så fandt jeg så det her kit. Og jeg undskylder, det rasler. Og det er altså på det her iris tørklæde. Og det, der er lidt sjovt, det er, at Maja Brea fra Strikker Nu Igen, hun har købt kittet i sommer og var forelsket i det. Og jeg ved ikke, det er som om, at Maja og jeg, vi tit ender med at strikke de samme modeller. Men jo så i nogle andre farvetoner. Og lad det ikke komme som nogen overraskelse. Jeg har så valgt en med grå bundtone. Og så sådan lidt nogle grønne farver. Det var den sidste af den grønne mohair, der de havde på, på kreative dage, som jeg endte med. Og det er jo den samme grønne, som hedder støvegrøn, som jeg også har strikket min vild cardigan i. Så er der... Ej, det kan være, at jeg bliver nødt til at trække den op for at huske, hvad det hedder. Det var nemlig støvegrøn. Så var der en, som var den her. Så er der en, den her, der hedder sølvgrå, som er sådan en, ja, mørkegrå, har lidt en grønlig tone også. Ser man måske mere op af den her, man gør, når den er sammen med der. Så var der en gul, som hedder sartgul. Ja. Og sidst, men ikke mindst, var der en, den der hedder lysegrå, og den her synes jeg altså også, der har sådan lidt en grønlig tone. Og nu kan jeg ikke huske, hvad det var for en. Der var en af de her, som oprindeligt ikke lå i kittet, og det var en af de her to. Som, det tror jeg, det var den lysegrå, og der var en anden, som var lidt mere beige måske. Men så synes jeg, så bytte jeg den ud med den her. Så det bliver... Farve på forløbet bliver sådan nogenlunde sådan her, måske bytter lidt rundt. Og så bliver det jo så strikket sammen med den her, som er deres Alba. Det er, det er 100% babyalpaka, og det er farven, der hedder lysgrå. Og den er sådan almindelig lysgrå, eller hvad man kan sige. Sådan super flot, klar lysgrå. Igen, jeg undskylder lyset. Det bliver ikke rigtig godt i dag. Det her babyalpaka, det er så mega blødt. Og deres silkemohair, som den hedder Kava, det er altså også bare så lækkert. Så det tror jeg, det bliver rigtig fint. Og det er jo bare sådan et klassisk halseklæde, hvor man slår op, og så strikker man egentlig bare rundt og rundt og rundt og rundt, rundt, til du så til sidst har et rør på 2 meter, 2,5 meter. Og så syr du den sammen i enderne, så du har et fladt tørklæde. Det bliver bare mega godt. Det glæder jeg mig så meget til. Jeg fik også lige sådan en lille mærke, som man kunne sy på. Jeg må hellere lige lægge en lille ud med. Det bliver helt vildt godt. Den glæder mig til. Lige ved siden af Ghana, der sad Broderist. Og Broderist, det er jo hende her, som er blevet lidt kendt på, at hun ikke gider. Og, altså, hun brækker sig, hvis hun ser en mere klokkestreng eller sådan et eller andet. Ikke? Og hun har alle mulige forskellige kits, og jeg faldt over den, der hedder Den Nordjyske.
Og det er jo ikke fordi, at jeg kommer fra Nordjylland, jeg kommer mere fra Midt- og Vestjylland, men jeg har jo boet og læst i Aalborg, så jeg føler, at jeg har lidt et tilhørsforhold til den. Så jeg har valgt den her, hvor oxatme, eller oxatme, og kav, som jeg skal probere, og farverne, de vil være ligesom fast i kittet. Og det tænker jeg, det må jeg lige finde ud af, om det bliver en julesyssel, eller hvad det bliver, når jeg skal i gang med at brodere korssting. Jeg tænker i hvert fald at starte med den første her oxatme. At kav, det, den er der i hvert fald også garn til, så den må jeg også lave, når det bliver. Ja. Derfra gik vi lidt videre rundt, vi var forbi guld. De solgte jo ikke rigtig garn. Der kunne man lidt mere sådan se dem i deres farveproces. Og så kom vi forbi yndlingen og alle mulige lækre steder og sysleriet. Men så kom jeg forbi Ladybug Yarn også. Og så faldt jeg for det her. Det er en sådan et DK Merino. Og det er farven She's a Rainbow. Og jeg tænker, det er måske farvet efter Popnit. For hun har det jo med at kalde sine bluser for sangnavne, og jeg ved, hun har en, der hedder She's a Rainbow. Men den er i hvert fald super flot. Ja, regnbuefarvet. Og jeg tænkte, at jeg vil også strikke en hue til mig i den her farve. Måske sådan lidt, enten skulle jeg strikke en lykkelige beanie igen i den, eller en Stockholmshue, eller sådan et eller andet. Sådan lidt en rib hue. Bare med den her, uden nogen følgetråd, tror jeg, der bliver mega godt. Men da jeg så har købt den, så Dorit fra Ladybug Yarn, hun hævde fat i mig. Og nu viser jeg det, men det er ikke noget, der bliver til noget lige nu. Så siger hun, hun gerne give noget til en giveaway. Og jeg tænkte, det er jo genialt nu her, hvor at jeg står og skal lave min adventskalender. Det kunne være sjovt at have lidt giveaway med i der. Så jeg fik lov til at vælge to ting. Og der måtte jeg jo så have Anne Mette og Cecilie til at hjælpe mig, fordi der er så meget flot garn. Det er jo svært at vælge noget, altså, ud af alt det, der var. Men en ting, vi blev enige om, det var den her Ladybug Sockgarn, altså hendes strømpegarn, også i farven She's a Rainbow. Og jeg tænkte, det skulle være noget, der kunne give, altså, der kunne sprede lys i mørket, i de mørke vintermåneder, og det kan det her garn 100%. Og selvom det er strømpegarn, man kan selvfølgelig bruge til strømmer, så man kunne bruge det til alt muligt andet også. Og så for vel noget andet, og der var vi jo allerede den her med lys i mørket, så fandt jeg den her, som hedder sap, altså ligesom sapisen. Og ja, det er så flot. Tusind tak, Dorit, fordi du vil sponsorere det her til en giveaway. Når vi kommer ind i julemånederne til min adventskalender, så kommer I til at høre mere om de her to nøgler garn, hvordan man kan vinde dem. Men nu er de i hvert fald vist. Mit sidste indkøb i Fredericia, det var hos Bettina, Anettas World. Jeg kom forbi, og igen, mega svært at beslutte sig, men jeg følte ikke, at jeg kunne gå derfra uden at købe i hvert fald et fed. Altså, jeg kunne have købt hele piksen. Men jeg endte med den her, som hedder Lady in Red. Og jeg er jo normalt ikke sådan en, der sådan går i rød, eller sådan køber specielt meget rødt garn. Men jeg synes bare, at den her havde sådan den perfekte julerøde. Røde. Og det er faktisk også et, det kan bruges som et strømpegarn. Det er 70% superwash merino, 20% yak og 10% nylon. Så jeg tænker, at det kan bruges til nogle julestrømper. Og der synes jeg, det kunne være pænt med nogen med et lille blonde mønster af en art. Det kunne være tøsestrømperne fra strikkesalonen, eller et eller andet. At det kunne være super fint i den her flotte julerøde. Og igen, altså. Kom på.
farverne vil ikke helt, hvad jeg vil i dag. Den kommer overhovedet ikke til sin ret på skærmen. Det var så ligesom mine indkøb i Fredericia. Og det var jo ud over det en fantastisk god dag. Og vi var hjemme med Annemette bagefter og spiste en lækker sen frokost. Tidlig aftensmad. Og ja, jeg fik drukket nogle bobler og hygget og grint og strikket. Og ja, så det var virkelig en dejlig dag. Og ja, så i den her uge, der har jeg også haft gæster. Jeg har haft besøg af min veninde Dorte fra Skive. Og hun har længe også spurgt, om jeg vil strikke til hende. Og det vil jeg jo, jeg vil som udgangspunkt gerne. Og faktisk inden hun kom søndag aften, og mandag aften er vi ude og spise med min veninde Pernille, som jeg har strikket den her flotte, farvestrålende sweater fra Chaos Yarn i sidste år. Den bliver færdig med i januar. Og hun fortæller så, mens vi spiser, at sweateren, den er endt i vaskemaskinen sammen med hendes andre, sit andet vasketøj. Og den er jo blevet størrelse meget, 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 meget lille. Og hun var så ulykkelig. Altså, det er jo en honest mistake. Det kan jo ske for os alle sammen. Så nu vil jeg se, om jeg vil bruge tid på at strikke til hende igen. Hun sagde, hun var så led og ked ved det, fordi jeg havde brugt lang tid på at strikke det, og hun havde brugt penge, altså over 1000 kroner, på garn til det her, og hun var så glad for den, og hun brugte den så meget, og nu var den jo så ødelagt, og det var hun så ked af. Men så selvfølgelig, når det med den, så vil man jo gerne strikke i noget til hende igen. Men det her, det er jo så med min veninde Dorte. Vi var så dagen efter ude og købe garn, hvor vi tog i strikkesalongen til den anden Dorte. Fordi vi havde i løbet af de dage, Dorte havde været på besøg, været igennem en stor, lang udvælgelsesproces over, hvilken sweater hun godt kunne tænke sig. Og vi endte med den her, som hedder Bubbly, som er Isabel Kramer. Og den er oprindeligt strikket i Kavni, mener jeg. Kavni wool. Og det ved jeg faktisk ikke, hvor man kan købe fysisk nogle steder. Men vi var i hvert fald i strikkesalongen, og hun foreslog, Dorte i strikkesalongen, foreslog mig og Dorte, min veninde, at købe Pernilla og strikke det i. Og ja, Dorte havde egentlig tænkt sig, at den skulle være med noget blå. Og hun stod både med en helt lys grå, og hun stod med en marineblå, og sådan lidt mere sådan jeansblå til, og det hele det var rigtig flot. Og så hun lige pludselig den her bordeauxrøde. Igen, lyset viser ikke rigtig farve. Så ser hun, at det skulle være en bordeauxrød, og stod med den helt lys grå. Og det synes jeg, der var vildt flot. Men så fandt Dorte også den her, som er sådan lidt mere mellemgrå. Den hedder 954. Den her hedder jo 804. Og så de to sammen skal så blive til den her Bubbly. Den bliver også strikket på 3,5. Og jeg tror, jeg bliver nødt til at strikke den her, før jeg strikker den Sanne Fjelland til mig selv. Men det er i hvert fald også et projekt, jeg skal i gang med sådan i nærmeste fremtid. Er jo også sådan lidt julenissefarver, de her. Så hun sagde også, det kunne være rart, hvis jeg havde den færdig til jul. Det tror jeg ikke. Men jeg må nok... Altså, den bliver i hvert fald ikke færdig, hvis jeg ikke går i gang på et tidspunkt. Om ikke andet, så har hun den til næste jul. Og den er her i min mood-taske, som jo bare er så fin til at opbevare garn og projekter og have med og sådan noget. Den er jeg virkelig, virkelig glad for. Ja. Og den sidste ting, jeg lige vil vise i dag, jeg kan se på min dosmerseddel, det er, at ja, det er jo snart jul. I efterårsferien var jeg forbi min veninde i Aalborg, som har en lille pige, Ellen, og hun elsker julebal i Nisland. Da vi var på besøg, hørte vi den
20, 30, 40, 50 gange på repeat. Og det er jo en dejlig sang. Og så synes jeg, at hun jo til jul skal have en nissehue. Så strikkeslangens nissehue købte jeg lige i går, hvor jeg var til Knit Night, som er sådan lidt et strik og drik event hos Dorte i strikkeslangen. Og så købte jeg lige kit med den sådan helt røde Pernilla, som er nummer 218. Og en rød glimmer Paya, sådan der, fra Filcolana. Har den et navn? 707. Og så tænker jeg, at så kunne jeg da hurtigt lige få strikket en nissehue størrelse 2,5. Ja. Så det er et projekt, jeg skal have lavet snart. Og så tror jeg egentlig, at jeg kom igennem det hele i dag. Jeg vil sige skål, og tak fordi du så med. Jeg håber, du har nydt det, og så håber jeg, at du ser med, når jeg laver jul i Bastrup Strikkekroner de fire søndage i advent. Jeg kan allerede nu afsløre, at jeg skal på tur. Så jeg skal faktisk allerede på tur næste weekend og filme lidt dertil. Jeg kan også afsløre for dem, der havde ønsket det, at Ashley vender tilbage et afsnit. Vi har snakket om, at vi vil prøve at lave sådan noget YouTube Live, hvor I så også kan interagere med os, imens vi filmer. Og ja, så tror jeg ikke, jeg vil røbe så meget mere. Men skål, og tak fordi du så med. Hej hej.